Har I set balladen om kolonihaven? Det er en miniserie på TV2. Den handler om nabokonflikter i en nordjysk kolonihaveforening. Mellem den gamle garde på den ene side, de ønsker pæne haver, social samvær over hækken, og så en dåsebajer i solen. Det er den gamle garde. Så er der de nye unge, der flytter ind i kolonihaveforeningen. De har ikke travlt med lugejernet. Det er vildt med vilje. De har desværre heller ikke helt tid til at deltage i den fælles arbejdsdag. Og så vil de hellere være sammen med børnene end med bajerne. Det skaber konflikt i kolonihaveforeningen. Der er mistillid, der er manglende forståelse, der er gråd og bristede drømme om livet i haven, og så er der nedbrudte fællesskaber. Det er den bedste tv-udsendelse, jeg har set i mange år. Jeg voksede ikke op i en kolonihave. Jeg voksede op i et stort, almennyttigt boligområde i en aarhusiansk forstad. Med min storebror og med min mor. Og vi var fattige. Jeg kunne åbne køleskabet, og så kunne jeg tydeligt se, om vi var først på måneden eller sidst på måneden. Og det var kartoffelkur i 80'erne. Og vi kom aldrig på ferie, og det kan lyde som en historie om en frygtelig barndom. Men sådan oplevede jeg det ikke. Tværtimod, så var det faktisk en god opvækst, jeg havde. Jeg gik i en rigtig god børnehave. Vi havde puderum, kuglerum, koloniture. Vi havde en 4-værelses lejlighed, en meget veldreven boligforening. Der var fastelavn under vaskehuset. I folkeskolen der hjalp Lone og Jørgen med bogstaverne og med de 4 regnarter. 3 gange om ugen så stod Chris mellem de orange kejler i alt slags vejr og overbeviste os 15 fodbolddrenge om, at vi alle sammen ville ende på landsholdet. Jeg havde en avisrute med stiften. Jeg fik senere en læreplads i et lokalt entreprenørfirma i Brabrand, hvor både mursvende og mestre opdrog mig i et fag med mange 100 års traditioner. Jeg havde en god barndom. Jeg er ligesom 100.000 af andre børn opvokset med nogle meget stærke velfærdsinstitutioner. Et civilsamfund i absolut verdensklasse. Gode fællesskaber. I et land, hvor familier med fyldte køleskabe løfter børn fra familier med tomme køleskabe. Gennem et progressivt skattesystem og gennem frivillighed i et meget velfungerende civilsamfund. Jeg er selv dybt bevidst om, at mit eget liv havde været meget anderledes, hvis jeg var vokset op i et land, hvor man ikke har den her samhørighed. Hvor man ikke føler ansvar for hinanden. Hvor enhver må sejle sin egen sø. Men noget i Danmark er under forandring. Jeg er sikker på, at mange af os fornemmer det. Ikke kun i en nordjysk kolonihave. Der er små tegn mange steder i hverdagen. Et eksempel. Der var en gang, hvor aftens tv-avis var rammen om en fælles samtale på arbejde næste dag. Men public service er ikke, hvad det har været. Da jeg gik med Aarhus Stiftstidende, var der 2 ud af 3 i villakvarteret, der abonnerede på den lokale avis. Sådan er det på ingen måde mere. I stedet er det jo algoritmer bag sociale medier, der hver især præsenterer os for nyhedsdækning, der matcher vores egne interesser, synspunkter, der ligner vores egne, det kaldes ekokamre, og det polariserer vores land. Og så taler nogen forarvet om salonerne over i København, mens andre taler nedladende om udkantsdanmark. Og vi har svære ved at se verden fra de andres perspektiv. I de største byer har nogen tjent millioner alene på eget hus eller en lejlighed. Andre steder i landet, der står til salgsskiltene tæt i indkørslerne. Nogle steder kan den grønne omstilling ikke gå hurtigt nok. Andre steder frygter man en ny grøn afgift på landbruget. Nogle steder står man med integrationen helt inde på kroppen. Andre steder er kulturmødet stadig en eksotisk og en lidt akademisk diskussion. Nogle føler sig som verdensborgere i den globale landsby, mens andre har stærke rødder gennem generationer
i det samme lille lokalsamfund. Skolebørn i Danmark, de vokser op i Danmark. Men hvilken del af Danmark? Det er snart 100 år siden Mads Gjern kom til Korsbæk. Og vi skal jo ikke skrue tiden tilbage. Og som jeg kan forstå, Poul Nyrup fortalte jeg i går, så var alting ikke bedre i gamle dage. Samfundsudvikling er grundlæggende god. Men vi skal være mere opmærksomme på de sprækker, der viser sig i vores samfund, og vi skal passe på, at det ikke udvikler sig til kløfter. Vi skal ikke ende i samme situation som i Trumps USA, som i det Brexit-splittede England, eller gadekampenes Frankrig, eller en kolonihaveforening i Aalborg Øst. Det er steder med splittelse, mistillid til institutioner, mistillid til hinanden, folk, der taler forbi hinanden, politik, der handler om at vinde over de andre, en offentlighed, der er præget af polariserede medier og et polariseret kulturliv. Og når sprækker bliver til kløfter, så mister vi helt forståelsen for, hvordan de andre lever. Og så mister vi også fornemmelsen for, hvad de mener, når de siger noget. Det er farligt for folkestyret. Fordi i sådan en kolonihave, der kan man ikke få fællesskabet til at fungere. I sådan en forstad, der kan man ikke hjælpe de børn, der har brug for fastelavn under boligforeningens vaskehus. Og i sådan et samfund, der kan populisme og splittelse meget hurtigt ødelægge den tillid, som det har taget generationer at bygge op. Igen, vi må ikke blive nostalgiske. Korsbæk er væk, heldigvis. Vi skal passe på med at romantisere fortiden. For mig handler det derfor mere om at se fremad. Om omhyggeligt at overveje, hvordan vi bygger et moderne fællesskab op i en tid med migration, med sociale medier, med generationskonflikter, med digitalisering. Og jeg tror, foreningslivet har meget at byde på. Jeg tror, kunst og kultur bliver stadig vigtigere. Jeg er meget glad for, at I har valgt at uddele en pris til DR Ultra. Men jeg tror ikke, noget får større betydning end folkeskolen. Ingen anden samfundsinstitution har så stort et potentiale for at skabe et fælles grundlag for befolkningen. Et sted, hvorfra den fælles samtale kan starte. Så jeg troede selv i mange år, at det hed folkeskolen, fordi det var en skole for folket. Det var først sent, jeg opdagede, at begrebet folkeskole har en dobbelt betydning. Det er ikke kun folkets skole. Det er også den skole, der skaber folket. Det enkelte barn dannes, når læreren træder ind i lokalet, men det gør den danske befolkning jo også. I middelalderen, der var det kirken, der holdt skole med katekismus og fadervor, og børnene skulle opdrages som et kristen folk under konge og Gud. Så tabte vi nogle krige til preusserne. Og så skulle skolen indad vinde, hvad militæret havde tabt af territorie. Og så fik vi retsstavning og Danmarks historie og højskolesangbog og Grundtvig og dansk sprog i stedet for latin. Og nu skulle børnene opdrages som danskere i en ny nationalstat. Og det gik fint lige indtil tyskerne startede endnu en verdenskrig. Der endte i holocaust. Aldrig igen, sagde man bagefter. Og så besluttede man i skolen at opdrage børnene som demokrater. Så smed vi spanskrøret væk og mødte børnene som selvstændige borgere med elevråd og kage i klassens time. Det var den skole, jeg selv startede i. Men så gik det egentlig fint med det, indtil jeg selv kom i 4. klasse på Jellebakkeskolen i Aarhus Nord. Og så landede der pludselig en international undersøgelse, som sagde, at vi var ikke bedre til at læse end vores jævnaldrende i Trinidad Tobago. Det var et eksotisk land, meget, meget langt væk. Og vi børn skulle nu som noget nyt måles og vejes på, hvad vi havde lært. Og så handlede det hverken om at opdrage børnene som kristne med katekismus, eller som danskere med Grundtvig, eller som demokrater med elevråd. Nej, nu var det vigtigste, at vi blev klogere end kineserne. Og sådan har det nok været lige siden. Nogen har lidt kritisk kaldt det konkurrencestatens skole, men uanset tidens pædagogiske og ideologiske modeluner, så er det jo først og fremmest folkeskolen. Både en skole for folket og en skole, der skaber folket. Og jeg er, trods kritik, bøvl og ballade, grundlæggende optimist på folkeskolens vegne. Fordi hvert eneste år til august, så træder en ny årgang ind over dørtrinet, og så møder de H.C. Andersen, måske Newton, modstandsbevægelsen og primtal. Jeg elsker primtal. Og hvert år til juni, så træder en ny generation ud over dørtrinet, ud i den danske kolonihave, fortrolig med dansk kultur, med forståelse for andre lande og kulturer, og for menneskets samspil med naturen,
som der så smukt står i formålsparagrafen. En befolkning, der på den her måde opdrages med respekt for demokrati og for videnskab, med nysgerrighed og forståelse for andres liv og for andres holdninger, sådan et folk ender ikke i splittelse. Sådan en kolonihave holder sammen. Sådan en forstad kan hjælpe alle små drenge og piger med halvtomme køleskab godt i gang med livet. Så jeg er grundlæggende optimist. Men fordi tendenserne i tiden har en tendens til at splitte os, så er der behov for at besinde sig endnu mere på alt det, som samler os. Og her tænker jeg som sagt først og fremmest på folkeskolen. Det er med alt det i baghovedet, at regeringen i den nærmeste fremtid vil fremlægge vores bud på et kvalitetsprogram for folkeskolen. Det er en række forslag til styrkelse af folkeskolen, udarbejdet efter dialog med blandt andet Danmarks Lærerforening og de andre parter i Sammen om skolen, og med et ønske om at fortsætte den dialog om et kvalitetsprogram for den danske folkeskole. Og jeg diskuterer meget gerne afgrænsede emner. Støtten fra PPR, antallet af eksamener i 9. klasse, meritlæreruddannelsen, nedslidte faglokaler. Skoledebatten kan ikke altid være højtravende. Den må også nogle gange være konkret. Men når jeg i dag har valgt at tage udgangspunkt i en tv-serie om kolonihaven, så er det fordi, jeg mener, det er nødvendigt lige at flyve lidt op i helikopteren. Og husk folkeskolens centrale rolle i samfundet og dens mulighed for at bygge bro over de sprækker, der ellers risikerer at udvikle sig til kløfter. Derfor, når vi kommer til at foreslå en slankning af læreplanerne, så er det for at finde ind til kernestoffet og droppe de alt for mange abstrakte mål, der ikke understøtter en levende undervisning, der kan skabe fortrolighed med det danske samfund, forståelse for andre kulturer og menneskets samspil med naturen. Det er for at skabe et fagligt rum i skemaet, som lærerne kan bruge til at prioritere i stoffet og til fordybelse. Når vi kommer til at foreslå en udskoling med mere tid til praktiske og kreative fag, så er det ikke fordi, vi vil lokke flere unge i retning af håndværksuddannelser. Så er det fordi, folkeskolen skal levere hele vores kulturhistorie videre. Det gælder både de humanistiske, naturvidenskabelige, håndværksmæssige og æstetiske kundskaber og færdigheder. Fordi forudsætningen for sammenhængskraft på tværs af landsdele og kulturelle baggrunde og indkomster er et bredt dannelsesideal. Jeg mener rent faktisk, at Harald Bergsteds sang om lærkereden, der findes på en hede, er almen dannelse, ligesom man kunne koge kartofler og svømme brystsvømning. Vi behøver ikke alle sammen være professor i biologi, men et minimum af viden vaccinerer os mod konspirationsteoretikere, der mente, at Sundhedsstyrelsens anbefalinger under epidemien var styret fra CIA. Vi behøver heller ikke alle sammen blive dansklærer, men H.C. Andersens eventyr skal også være Mohammeds ejendom. Vi kommer til at se på, hvordan lærerne i folkeskolen kan støttes mere og blive bedre klædt på til at håndtere børn med særlige behov. Vi kommer til at invitere flere akademikere ind som undervisere i folkeskolen og prioritere, at de kan få merituddannelse i en voksen alder. Vi kommer til at foreslå markant færre bindinger i folkeskoleloven og dermed mere lokal frihed. Vi har mange forslag på vej, og jeg er udmærket klar over, at en ny politik uden nye penge er noget af det sidste, som folkeskolen har brug for. Hvis en mere praktisk skole også skal være andet end ren teori, så skal der også være råd til materialer og til ordentlige faglokaler. Det handler for mig og for regeringen alt sammen om at styrke folkeskolen, at realisere, hvad der står i formålsparagrafen, ikke for skolens skyld, men for kolonihaveforeningens skyld, for resten af samfundets skyld. I en erkendelse af, at vi lever i en tid, hvor der skal bygges broer. Vi lever i en tid, hvor det vigtigste ikke er at være klogere end kineserne. Det vigtigste er at være nysgerrig på naturen, på videnskaben, på hinanden. At være solidt rodfæstet i sin egen kultur som forudsætning for at kunne forstå de andre. Og det kan man holde mange lange taler om. Det har jeg lige gjort. Man kan også sige det lidt kortere. Man kan bare forklare, hvem det er, der betaler prisen, hvis fællesskaberne braser sammen. Hvis Chris fra fodboldklubben pakker kejlerne væk, lukker ned, fordi ingen vil være frivillige trænere mere. Hvis halvdelen af et lokalområde giver op på folkeskolen og i stedet vælger den private løsning. Hvis det almennyttige boligområde udvikler sig til et udsat boligområde, så ved jeg godt, hvem der taber. Det gør en dreng i en forstad. Og det er derfor, jeg ønsker en styrkelse af folkeskolen. Og det er derfor, jeg er så grundlæggende lykkelig for, i ordets egentlige forstand, at vi i Danmark har en stærk fagforening for skolelærere, som vil noget med skolen, og dermed vil noget med samfundet, og som fylder flotte 150 år, kan jeg forstå. Sammen om skolen. Mere af det. Tak for ordet.